folkens. Hjertelig velkommen til. I dag der skal vi igen bage en mega lækker kage, men det er lidt anderledes, fordi jeg har i dag taget min veninde Nana med. Vi skal lave en virkelig lækker nytårskage med Mokai Premium Spritzer, og løbende så vil vi så svare på nogle spørgsmål, som I har stillet. Men jeg tænker lige, inden vi går i gang, så kan Nana lige få lov til at præsentere sig selv. Jeg hedder Nana og har været veninde med Liv siden 8. klasse ja. I folkeskolen, og vi har sådan set været veninder siden. Ja, nu bor vi, jeg bor på Bornholm, og Liv bor oppe i Nordjylland, men nu kommer vi snart til at bo i samme landsdel igen. Ja, så det er sådan en dejlig nytårsforsæt, kan man sige. Vi begge to ligesom er tilbage i Nordjylland. Ja. Det første, vi skal have lavet, det er, at vi skal have lavet den her bund, som er lavet på popcorn. Men inden vi går i gang, så tænker jeg lige, om Nana, du ikke vil åbne en mokai? Fordi at vi kan lige så godt komme i gang. Vi skal have noget alkohol, mens vi ligesom laver den her kage. Det gør man nytårsaften, det er ligesom tradition. Så vi starter simpelthen med at åbne den her Mokai Premium Spritzer, som er den, som hele kagen ligesom er bygget op omkring. Så den skal vi selvfølgelig også nyde imens. Så Nana, mens du åbner, så går jeg i gang med at lave den her kage. Skål. Gør du altid det, når du står i køkken? Tit, hvis der er alkohol i kagen. Skål på det. Skål på det. Ja, den er godt nok god. Den synes jeg smager godt. Det vi har gjort, det er, at vi har smeltet, eller jeg har indtil videre, Nana, hun kommer på banen lidt senere hen, lige ind i det, ikke? Men jeg har smeltet sukkeret. Nana, hvis du tager valnødderen, så skal de her op i. Det kan jeg godt finde. Nana plejer ofte at få skæld ud, når vi er i køkkenet sammen, fordi Nana er, altså hvis I tager mig, som er sådan forholdsvis tjusket, så er Nana cirka 1000 gange så tjusket som mig. Så Nana er god til at kigge på og smage, ikke? Mm. Ja. Så nu skal vi have popcornene og vores de her hasselnødder, nej, det er ikke hasselnødder, det er valnødder med karamel på. Dem skal vi simpelthen have blendet til sådan en fin masse. Du kan se, sukkeret det sætter sig allerede. Mm. Så kommer du låget på. Ja. Og det er altså ikke mig, der fælder her. Nej, det er mig. Eller, det er sukkeret. Og så sætter du den over på den der, og så skal vi bare have massen blendet, og så skal vi have vendt det med chokolade, og så har vi sådan set vores bund. Vi har fået blendet vores popcorn med nødder og sukker, og så har vi vores chokolade. Og det, som Nana hun starter med at gøre, det er, at hun lige blander de her to ting sammen. Så har vi ligesom allerede vores bund, som er det første element i kagen. Okay. Yes. Mens Nana hun ligesom lige får vendt de her to ting sammen, så forbereder jeg bare lige vores form, hvor jeg tager et stykke kageplast og så kommer ned i formen, så den er klar til, når Nanas bund den er klar, så skal den bare direkte herned i. Mens Nana hun gør det der, så kan jeg godt tage lidt indenbords, ikke? Dejligt at have en assistent i køkkenet i dag. Ja. Og jeg tænker faktisk, vi har jo den her fantastiske bowl, jeg rækker lige hen over dig, med alle spørgsmålene i. Og jeg tænker, vi kunne godt sådan, mens du står og vender det der sammen, tage det første spørgsmål. Ja, det kan vi godt prøve. Ja, altså det er spørgsmål, som I ligesom har stillet os, som vi skal svare på. Og det første spørgsmål, det er... Nej. Den er god, den her. Det er en god start. Okay. Nogle tips til at holde venskabet ved lige i mange år. Altså jeg tænker, der faktisk... Der kan jeg godt være lidt i tvivl om mig i liv, egentlig er det rigtige at spørge. Fordi jeg vil jo egentlig tænke, at det, man skulle anbefale, det var, at man skulle være god til at ringe til hinanden og holde kontakten og sådan... Altså sådan lidt en jævn kontakt. Ja. Og det vil jeg sige, det gør mig jo egentlig ikke. Nej. Men jeg tror, at det vi så er rigtig gode til, det er, at vi er gode til at vide, at vi er der, når det så er, at vi har brug for. Ja, lige præcis. Jeg tror også nogle gange, det er det der med, at der er mange, der sådan kan føle, at man er forpligtet til at ringe til sin veninde. Og jeg er aldrig nogensinde forpligtet til at ringe til Nana, fordi jeg ved, at hun altid er der. Om vi ikke har snakket sammen i 3 måneder, så ved jeg, hvis jeg ringer og... ligesom det brænder på, så ved jeg, at hun er der. Så jeg tror måske... Ja, man har en glædelig nyhed. Altså bare et eller andet. Så jeg tror sådan, at det sådan det generelle tip for os må være, at man måske ikke skal have så dårlig samvittighed over for sine veninder. Nej. Fordi at man skal bare vide, at de er der. Ja. No matter what, ikke? Nemlig. Ja. Og tada! Så var der bagepapir på. Det havde vi lige glemt. Det er tv-køkken. Yes. Nana, hvis du fylder bunden i her, så har jeg lige fundet mig en ske, og så skal vi lige have masset den flad, så vi får en helt lige bund, som vi skal have i vores nytårskage. Ja. Du fyrer bare løs. Okay. Ej, hvor er du god. Du har lavet den flot. Kan jeg gøre noget forkert her? Umiddelbart nej. Når det er dig, jo. Men jeg tænker, det er meget fint det her. Jeg skal lige have det der i. Ja, det jeg skal bruge det hele. Ja, du går meget ind for madspil, ikke? Så, og så tager man simpelthen bare sin bund, og så maser man bare med en ske her. Du går ikke ind for madspil. Okay, det her det kan du også få lov til. Hvis du tager skeen... du er så tjusket. Ja, flot. Og jeg skal bare presse hele vejen rundt. Ja. Er det vigtigt, at den kommer ud i kanterne, eller hvad? Ja. Okay. Og så skal den være nogenlunde plan? Ja. Okay. Ja. Det er meget fint, det der. Mm-hmm. Perfekt. Ja. Vi har vores bund klar nu,
og så skal den sådan set bare på frost, og så skal vi i gang med at lave vores mus. Hvis du starter med at rive en appelsin, vi skal have al skallen derfra, og så skal vi have saften, så går jeg i gang med at komme noget husblas blød og piske noget fløde. Så det er det, vi skal have gang i nu. Det er simpelthen den her Mokai Spritzer mus, vi skal lave. Og jeg lover jer, den er sindssygt lækkert. Ja. Er det bare en enkelt appelsin? En enkelt appelsin, ja. Og det, der er vigtigt, når du river den, det er, at man ligesom ikke... altså, du må ikke komme hen til det hvide. Så sådan der, så stopper du. Og så kører du videre. Okay. Fordi den har sådan lidt for besk smag. Jeg tænker, jeg fylder lige lidt op her, ikke? Altså, jeg skal bare arbejde, og du drikker mokai eller hvad? Okay. Derfor er jeg med. Godt. Jeg tænker lige, jeg kommer lige det her husblas i blød i koldt vand. Og så skal vi i gang med at svare på nogle spørgsmål, mens at jeg har min assistent i gang. Jeg skal have pisket den her fløde, men inden vi går i gang med det, så tænker jeg lige, vi tager et par spørgsmål eller to. Jeg skal lige have lidt af det her nytårspynt. Det tog lidt overhånd, ikke? Sådan. Er det hele appelsinen, der skal i? Ja, jeg tænker nogle forholdsvis store appelsiner, dem der, så måske ikke sådan, altså... Okay. Jeg tænker faktisk, at det vil være fint. Lidt mere måske. Okay. Ja. Godt. Vi kører et spørgsmål, venner. Okay. Hvad er det bedste ved hinanden? Skal du starte, eller skal jeg starte, Liv? Jeg vil godt starte. Fordi det hænger lidt sammen med det andet spørgsmål, som vi fik før, hvordan man ligesom beholder et godt venskab. Og jeg tror sådan, at det er det, jeg har aldrig dårlig samvittighed over for den anden. Altså den der med, at jeg aldrig nogensinde føler mig forpligtet til at ringe til dig eller skrive til dig, hvis jeg ikke lige får svaret på en sms, der måske er en uge gammel, så er det ikke sådan noget med, at jeg får skæld ud af Nana, eller sådan. Jeg tror, det er sådan det der med, at vi har sådan meget overbærende venskab. At vi ved sådan, uanset hvad, så er vi der for hinanden. Og det tror jeg, det er sådan det bedste ved Nana, det er, at du er sindssygt overbærende over for mit sådan lidt forvirrede sind, måske. Og omvendt tror jeg egentlig også, det er. Ja, det er nok. Ja. Det bedste ved dig, det er, når jeg mødes med dig, så er du sindssygt... Altså, jeg kender ikke nogen som dig, som virkelig bare er klar til... Og sådan, altså, du er så imødekommende, og så, sådan, når jeg møder dig, så vil du altid høre alt, hvad der er sket. Ja. Og du starter fra en ende, og så fortsætter du bare, ja, indtil du har været igennem alt, ja, hvad der er sket siden, ja, sidst. Ja. Det kan jeg rigtig godt lide ved dig. Ja. Ej, hvor vi søde, hva'? Ja, det er meget. Nå, det her, emotional. Det er emotional, ja. Den her skræller den her appelsin her. Jeg tror, det er fint. Jeg tænker, det er fint. Hvis du så presser saften ned i den her gryde, og så skal vi have den her i. Og grunden til, at jeg kommer appelsin i, den her, den er jo lavet med appelsin. Så det er ligesom for at få en lille smule mere syre i den. Og så tager vi selvfølgelig en deciliter af den her spritzer. Og det er altså, I ved, det er på slum, jeg gør det. Der sker ikke noget ved, der kommer lidt for meget i. Sådan der. Yes, godt, vi er der. Hvis du så bare presser appelsinsaften hernede i. Ja. Gør du godt. Vi tager ikke mere, mens vi er i gang. Åh nej. Okay. Hvilke kage symboliserer jeg bedst? Os to sådan til sammen, eller hvad tænker du? Jeg tænker både, vi kan godt tage både os to sammen, men også hver især. Jeg tænker nemlig selv, at jeg er en krumsebolle. Det, som der måske hedder en romkugle eller en trøffel, fordi jeg er sådan det, man sådan skraber op fra gulvet af. Det er sådan en stor blanding. Ej. Og så ruller sådan lidt. Og så har man mig. Sådan lidt brugt. Ej. Jeg tænker, det er sådan en pærevælling af alt muligt. Ja, okay. Ej, der vil jeg nok mere sige, at... Hvad vil du definere dig selv som? En kajkage. Altså, jeg er sådan lidt akavet på forsiden, men jeg er så sød og lyserød og blød indeni. Og jeg lækker. Altså, det er kajkagen, det er min yndlingskage. Ja. Har du kajkage som yndlingskage? Ja. Det er sygt mærkeligt. Jeg elsker kombinationen. Jeg tror, der er presset rigelig appelsin i den her nu, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay. Sådan. Så, du, ja, der er i hvert fald ikke, der er ikke noget, der går til spilde inden med Nana i køkkenet. Der er også lidt kerner i. Ja. Ja, det er der. Det giver faktisk lidt smag, har okay, jeg hørt. Okay, så. Den her, den skal vi have over og koge, og så skal vi have smeltet vores husplaster i. Vi har nu fået pisket vores fløde til sådan en let flødeskum. Så har vi fået varmet vores spritzer op med appelsinsaft. Her i skal vi have smeltet vores husplast, og så skal vi vende skallen ned i flødeskummen. Nancy, hvis du starter med det, ja, så smelter jeg lige huspladsen her i, og der tager jeg simpelthen bare den her ned fra det våde af, og vrider, og smelter ned i min gryde. Okay. Og så hvis du bare tager det der og rører op i. Lige præcis. Smukt. Og jeg skal bare vende det sådan forsigtigt, og det har jeg læst et sted. Flot. Det skal nemlig vendes forsigtigt, fordi man må ikke have lov til at slå luften ud af okay, sin flødeskum. Ja. Det er meget forsigtigt, det der, ikke? Okay, man kan godt være lidt mere. Godt gøre lidt mere, ikke? Mm-hmm. Godt. Ja. Det er mega fint, det der. Så tager du en lille smule af det der og kommer over i gryden.
en lille smule. Det er sådan en lille skefuld her. Ja, for eksempel. Okay. Og det er simpelthen for, at vi hele tiden forsøger at få vores husplads til at... Altså, det må ikke have lov til at være for store temperaturforskelle. Fordi hvis der bliver det... Nu har vi husplads her i. Mm. Hvis der kommer for meget koldt ned i, så vil den lave trævler, og det gider vi ikke. Så vi forsøger hele tiden at gøre det forsigtigt. Og nu kommer jeg det her herover i. Ja. Og så vender du det sammen. Og så har jeg vores form. Og den form, vi skal bruge, det er den her. Det er sådan en halvkugle form. Og der kommer vi så vores mus ned i, og så dumper vi vores bund ned i, og så skal den sådan set bare på frost, og så skal vi i gang med at lave vores pynt. Vi har fået gjort vores mus klar, og Nancy, hvis du fylder den op i formen her, så befrier jeg lige vores bund, og så skal den dumpes ned i. Ja. Hvor meget skal jeg fylde den op lige? Ikke sådan helt. Okay, det er også meget svær betegnelse, men hvis du stopper der, så prøver vi lige at banke musen ned i. Der må gerne komme mere i. Okay. Ja. Du gør det godt. Sådan der, nu har vi fyldt vores form næsten op. Så tager vi vores bund, og så vender vi den ned i. Og så hvis du giver den et let tryk. Kom nu. Okay. Hvor, altså. Sådan at musen ligesom sådan stiger mere. Den skal ligesom være plan med formen. Du vil se, derovre, der mangler der lidt, så trykker du lidt mere ned derovre. Okay, ja. Ja, så tager du sådan en vinklet palette her, og så smører du det ud, sådan du ved. Okay. Nej, den skal vende om. Nej. Sådan her. Nå. Er du med? Yes. Jeg kører. Ja. Det er flot, det er flot. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Okay. Mm. Det er en vinklet palette, det her. Mm. Ja. Så du kan godt sige, så hvis du tager en lille smule af musen, og så lige fylder hullet ud her, du kan se, der, er sådan, der mangler sådan en lille smule, ikke? Sådan lidt ligesom at spatle vægge. Lige her, præcis. Det er en meget, meget god sammenligning. Okay. Mm. Perfekt. Nu er vores kage sådan set klar. Mangler lidt der, den er ikke helt klar. Det er godt for dem, vel? Sådan der. Det er godt, du har mig med i køkkenet. Ja, det er heldigt, ikke? Ja. Så nu skal den sådan set bare på frost i et par timer, og så imens den er på frost, så begynder vi at forberede vores pynt og vores glaze. Så skal vi i gang med at lave noget pynt, og jeg har valgt, at vi skal lave noget popcornpynt. Jeg synes, når det er nytår, så må man gerne have lov til at eksperimentere en lille smule. Så vi skal lave de her karamelliserede popcorn. Ja. Ja. Så det du gør, det er, at du tager en gryde. Ja, sip lidt til den, ikke? Skål. I en gryde, der skal vi have smør, vi skal have brun farin, og så skal vi have noget salt i. Og det smelter vi. Og når det så er smeltet, så kommer vi vores popcorn deri, og så skal vi have det på en brædepande med bagepapir, og så skal det have lov til at komme ind i ovnen. Okay. Så hvis du nupper en gryde over bagved, ja. Finder jeg lige en anden ske eller et eller andet. Yes. Sådan. Så jeg tager smøren. Yes. Godt tv-køkken, Anna. Yes. Hvad gør du bagefter? Så tager jeg den brune farin. Er det rigtigt? Ja. Og så giver vi lige et lille squeeze salt. Ja. Sådan der. Så skal det bare over på blusset. Hvor mange gram salt? Typen. Bare sådan en squeeze. Pak et par sådan... Okay. Ja, ja, du skal lige tænde blusset her, ikke? Ja. Nu kan I se, at vores sukker det er smeltet, så nu tilsætter vi vores popcorn. Og nu skal vi have dem ud på et stykke bagepapir, og så skal de simpelthen bages i ovnen i en halv times tid. Smukt. Tada! Det næste, vi skal i gang i, det er vores glaze. Og det, der er super vigtigt med en glaze, Nana, det er, at der ikke kommer luftbobler i. Det vil sige, at man må ikke have lov til at være sådan for voldsom, når man rører i det. Det, vi skal have gjort, det er, at vi skal have sukker heroppe i, og så skal vi have 1 dl af det her Mokai spritzer i, og så skal det varmes op. Derudover så skal du farve det med de her to farver i den rigtige farve. Det vil sige, at du skal ramme den her farve. Okay. Ja. Så vi starter med sukkeret her. Ja. Mm. Flot. Så langt, så godt, ikke? Godt. Så starter vi den her. Ja. 1 dl. Yes. Og det ved jeg jo, er det samme som 100 ml. Det vil jeg bare sige. Hun er snu. Man ved det ikke. Det er hun. Ned i her. Ja. Yes. Så skal du så farve, og her er der et godt tip, det er, at man kan bruge sådan en lille tandstikke her, til at dyppe ned i farven, fordi at de her pastafarver, de farver sindssygt meget. Og vi skal ligesom ramme den her spritzerfarve. Okay. Og Nancy, hvis du starter med at komme lidt gul farve og lidt rød i, og husk, at det farver sindssygt meget, så vær lidt forsigtig med det. Mens vi har vores Mokai Premium Spritzer over at koge op sammen med vores sukker, så har jeg lige hældt vores hvide chokolade op i en høj beholder. Jeg har vores husplads i blød koldt vand, og så har jeg vores Mirror Gelé, som vi skal bruge senere. Men imens vi ligesom venter på, at det koger op, så tager vi et spørgsmål. Oh yes. Oh yes. Okay. Okay, det her er sjovt. Bedste Mokai-minde? Oh,
Det, jeg har et. Okay, jeg skal lige tænke. Så kan ja, jeg har et. Dengang mig og Nana, vi blev studenter, der har vi vores studenteruge. Og det eneste, jeg sådan tydeligt står som minde for vores studenteruge, det er, at vi står op på Body Holly med vores huer og drikker mokai. Det er sådan, vores, det er sådan et virkelig tydeligt minde, at der står vi med de der, på det tid, på derværende tidspunkt, der var der ikke kommet mokai i alle mulige forskellige former. Der var det kun den hvide hyldeblomst. Ja. Og det mindes jeg bare sådan, man var ikke sådan, når man ikke sådan var øltypen, så var det virkelig fedt. Det er rigtigt. Vi var ret vilde med, med mokai. Vi har nu smeltet vores husplads her i. Så har vi vores hvide chokolade. Og her i kommer vi vores den her masse med husplads. Og så hvis du tilsætter vores mirror glaze, og det er den der gennemsigtige masse. Yes. Hvis man ikke har mirror glaze, altså hvis man ikke man kan finde det nogen steder, så kan man bare komme et ekstra blad husplads i. Altså hvis man simpelthen ikke kan få fat på det, så kan man bruge et ekstra blad husplads. Okay. Men ja, du fyrer bare i. Og det var der, jeg sagde, at man skulle være lidt forsigtig, ikke? Fordi vi vil ikke have nogen luftbobler. Ej, den er godt nok flot, synes jeg. Den er der næsten. Ja. Du er ikke helt overbevist. Jo, jeg tænker faktisk, det er ret godt ramt, det her. Vores glaze, den har fået lov til at køle ned til under 35 grader. Mm. Og nu tænker jeg egentlig, at jeg giver Nana ansvaret for at hælde den ud over kagen. Yes. Det man gør, det er, at man tager sin glaze, og så hælder man den bare ud over sin kage, som er sådan helt gennemfrossen. Ja. Så, Nana, take it away. Det er nu, jeg kan ødelægge det fuldstændigt. Er vi enige om det? Ja. Okay, så jeg hælder bare... Ja. Så sådan lige... Skål. Skål. Det er vigtigt inden. Okay, jeg er klar. Kør. Langsomt. Ja. Er det ikke sejt? Det er mega sejt. Skal jeg bare blive med at hælde? Ja, så hvis du stopper en gang nu, så skal vi lige se, om den har glæse over det hele. Det har den. Så lader vi den lige falde en lille smule ned, og så tager vi en omgang mere. Hun er ret sej. Er du stolt? Ja. Jeg kan næsten fornemme det. Det er mega flot. Ja, og vi rammer faktisk. Altså, jeg tænker egentlig sådan... Lidt lysere. Er den lidt lysere? Det er okay. Det er en flot farvenuance. Vi har vores popcorn, dem skal vi selvfølgelig have guld på. Den her, det er sådan mega smart, den kan du næsten ikke, du kan næsten ikke gøre forkert. Du spørger, det er ligesom bare sådan en pumpe, hvor du bare sådan trykker, og okay. Så kommer der guld ned i. Så hvis du bare kører på, og så kan det være, at vi lige skal have et eller andet, vi kan vende det med. Det her. Er det ikke sejt? Ja. Der kan vel ikke komme for meget guld på sådan noget? Nej, aldrig for meget. Så kan du tage den der vende med, så drysser jeg også lige lidt ud over det her. Ja, ja, det er fint. Masser af guld. Det er nytår, der skal være guld. Happy New Year! Ja, wow, der kom der i hvert fald også nok. Og du kører bare på med den der. Er det spiseligt, det her guld? Ja, ja. Okay. Er det ikke meget sejt, at man kan spise guld? Det næste, vi skal have gjort, det er, at vi skal have pyntet vores kage. Vi har fået den glaset. Glasen har sat sig. Og så har vi vores de her guldpopcorn. Og det, man simpelthen bare gør, det er, at man sætter hele vejen ned langs kanten. Der skal vi have sat vores popcorn, og så skal vi have sat en på midten. Yay! Ej, den er flot. Kagen er nu blevet færdig, og vi har simpelthen årets nytårskage. Ja, den er godt nok flot. Tusind tak, fordi I har set med, og ja, rigtig godt nytår. Ja. Skål! Skål.